Hej YouTube. I dag laver vi en video. Vent, 2 sek. Okay, i dag skal vi optage en lille video, sådan historie kind of thing, på en måde. Jeg ved godt, det her er en engelsk kanal, ting og længe, men nu snakker jeg bare dansk, fordi at det skal vi bare lige hurtigt i den her video. Så fordi at den sidste video jeg lavede, det var engelsk, hvor jeg snakkede om sådan noget lidt sjovt, lidt mærkeligt, ja. Nu vil jeg så snakke om det på dansk, fordi at der var nogen, der ikke lige sådan forstod det helt på engelsk, fordi at ja, men engelsk, det er sgu ikke det bedste. Men ja, så nu laver jeg så en på dansk, så I alle sammen kan forstå det, som der er danske, selvom jeg ikke lige har særlig mange fans, men ja, det der er med det, det er, at en fra min klasse var sådan ved en overnatning hos en af hendes venner, og en af hendes venner havde en ven, der, yes, jeg var lige ved at nævne hendes navn, men det gør jeg ikke. Vi kalder ham bare Bo, okay? Så lad os kalde ham Bo, og så han var med til den der overnatning der, ikke også? Så Bo, min ven, lad os kalde hende, Bob, okay, så Bob, ja, du ved, de skulle så sove, så 2 sek. Så ja, undskyld jeg lige er blevet nødt til lige at tænde mig det er fordi man står på kaldt. Ja, da de skulle sådan til at sove, der min ven, det her det vidste jeg godt i forvejen på en måde, fordi at der var et eller andet i 0. klasse, hvor det, fuck hedder det nu, hvor han havde sådan nogle tisseproblemer eller sådan noget, hvor et eller andet, ja. Så jeg vidste på en måde godt, men jeg var ikke helt sikker. Så ja, ja. Så ja, så de skulle til at sove, så min ven, han lå i midten af det hele. Og så de andre 2 piger, de lå sådan ved siden af, og så, holy shit. Så ja, de havde kun en seng, tror jeg. Jeg er ikke sikker på, at det var ikke. Men han lå i hvert fald i midten, de andre 2 lå ved siden af. Så det er ved at blive nat og sådan noget, og så min ven, han skulle virkelig tisse, men han sov, så han pissede i søvne. Så ja, lækkert, at man lige ligger ved siden af dem, mens der er en lille pisser. Og min ven, hun fandt ud af det på den måde, at jeg ved det ikke. Jeg tror, hun lugtede det, eller så det, eller noget. I don't know. Men det var sådan lidt det. Hun så det, lugtede det, I don't know, maybe. Men ja, jeg lavede den sådan set bare for hendes skyld, så yes. Good boy. Ah! Okay. Ja, det var den her lille video. Jeg håber, jeg kunne lide den, hvis I kunne, så smid et like, say, subscribe. Bye bye.